Henrik. En kamp tilbage i grundspillet, og slutspillet venter lige om hjørnet. Hvis du ser tilbage på det her grundspil med Frederikshavn Whitehawks øjne, hvordan vil du så beskrive det? Jeg synes, vi har haft et grundspil, som har varieret en lille smule, men jeg synes også, vi har haft et stabilt grundspil. Vi slutter i hvert fald minimum som nummer 3, og det er jo godkendt. Vi har en top 4 målsætning, så det er godkendt. Jeg synes, at vi i den sidste halvdel af grundspillet har set stærkere og stærkere ud. Vi lukker ikke ret mange mål ind. Vi har desværre haft nogle problemer med at spille mod de lidt lavere rangerende hold, men jeg synes, når vi spiller mod topholdene, så synes jeg, vi har vist, at vi er der. Og jeg ser frem mod det her slutspil, der kommer. Og på tirsdag, så spiller vi så den sidste kamp, og derefter skal du sammen med de tre andre direktører i top 4-klubberne vælge. Og det bliver vel et slutspil, som aldrig nogensinde har været mere spændende end det her i år. Det bliver vanvittigt spændende. Det er ikke til at forudse, hvem nummer 1, 2 og 3 vil tage i år. Der er mange gisninger, og det bliver debatteret rigtig meget lige nu. Og jeg tror faktisk ikke, at der er nogen af top 4, eller i hvert fald top 3-klubberne, som har bestemt endnu, hvem man vil vælge. Vi sidder selv og er meget, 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 meget i tvivl. Og vi har bestemt, at vi jo ikke vil snakke om det før efter den her runde var afgjort i dag. Og så begynder vi at snakke om vi skal prioritere. Men det kan være, at vi først afgør tingene efter vi har set den sidste spillerunde på tirsdag. Men igen, det bliver noget vanvittigt hold, man skal vælge ud i år. Altså, vi snakker om lige nu, der ser det ud som det Herning, Sønderjyske, måske Esbjerg, Rungsted. Altså, det er vanvittigt hold, man skal trække, og det bliver et vanvittigt slutspil med 4 fantastiske kvartfinaler, og der bliver noget at se frem til for alle fans i Danmark. Du er måske ligefrem glad for, at du ikke skal vælge som den første. Jeg vil gerne have været nummer 1, men som vi har snakket om, i år er der ikke nogen nemme hold. Altså, det er der bare ikke. Tidligere år, dem der blev nummer 1 og 2, havde måske lidt nemmere en kvartfinaler ved at tage nummer 7 og 8. Men i år er der ingen nemme hold, og uanset hvem der bliver valgt i år, så tror jeg, det bliver nogle fantastiske kvartfinaler, alle 4. Det er klart, at lige nu sidder vi og tænker, hvem ligger bedst til os, men det gør de andre hold også. Så derfor er det simpelthen så uforudsigeligt, hvad der kommer til at ske på tirsdag, og det bliver spændende. Helt vildt spændende. Og hele Hockey Danmark glæder sig til tirsdag aften. Held og lykke med både kampen i Aalborg, og selvfølgelig også det valg, der skal foretages bagefter. Jo tak. Vi ser frem til det.